Folkene skal ikke blande sig! Det er guderne, der bestemmer! Jeg synes, at de der unge damer der fra Mosen skulle tage sig sammen. De minder efterhånden som dem, der forudser vejrudsigten i fjernsynet. Jeg tror, de to høvdinge skal passe på ikke at føle sig som guder her i dag. Lad guderne så forbarme. Kom nu, hvad skal vi nu? Lad os se, om jomfruerne kan gøre det bedre i en stokkekamp. Nej. Vi må have nogle mænd med os. Det er åbent for mænd, hvis de tør. Det tør du. Kom så. Over der for enden af søen og kæmp. Kom, min søn. Lad det stærke. De mænd, du har kun til én ting derovre. Derovre på den anden side af søen, så alle kan se, at du vinder. Så giv ham det røde dispens, en ordentlig drag med kæppen. Jeg synes, du er lidt voldelig i dine udtalelser. Kom så, jomfruer. Kom nu, Maria! Kom så! Har du nogensinde set en jomfru holde sådan på kæppen? Kom så! Kom så! Put hende ind i ilden! Put hende ind i ilden! Så er det guder! Et øjeblik. En ting er at vinde, en anden ting er at udrydde fremtiden. I må vente! Derovre. I må vente! Ingen afgørelse uden guderne! Og guderne, de elsker jomfruer! Guderne var i tvivl, men har netop truffet afgørelsen! Fanen går over til Hager! Nej! Er I blevet forblændet? Gamle troldkællinger! Så kig dog og se, hvad der sker! Man skulle tro, I kom fra forbrugerrådet eller sådan noget! Pas din tung! Rolig, dreng. Taber vi ikke det samme sind, siger jeg bare. Vis storhed, hvis du kan. Vi går videre til næste disciplin! Hvad siger? Kan du læse det i hånden? Skydekast og hesteryg! Yeah! Skal I høre her, rytter? I skal vinde! Hvis ikke I vinder, så har vi tabt igen for 3 år! Det vinder vi. I skal være helt roligt. Det vinder vi. Der er slet ingen tvivl. Kig på den enkelte dagen. Og der kommer Claus. Det er ham, de kalder Claus. Nå, det sagde jeg ikke. Hep, hep! Var heldig. Vi tænder! Det er rigtigt, Claus. Bare skridt derhen. Hey! Vi er stadigvæk tænder! Ja, men... Du ramte jo slet ikke! Vi ramte med 2 ud af 2! Du ramte kun med 2 ud af 3! Vi har vundet! Vi har vundet! Har vi været vundet, publikum? Hvem har vundet? Vi vandt! Vi vandt! Det var et godt reddet! Sådan! Og så står strygende høvdinge kan kun komme
kan man ikke med den præstation, I har lavet her. Umuligt vinde. Og det var så du vores sidste rytter. Bum, sagde det og ramte de her hoved. Vi to er færdige med at afgøre kampen. Det vil gerne sige, at det står videre. Ja! Line, hvad? Line! Nej, Line, der grønne steg, eller hvad du har med. 3 ud af 5 ramte vi. Kig. Ja. Jeg tror, Det er jo ikke en kvantitet, det er kvalitet, der gælder. Haha. Mosen truer. De er bare... Skal vi så ikke afgøre det mand mod mand med svær? Jamen, har I en mand? Eller hænger det hele hernede og baller i noget vinkeflæsk? Det vil du sige, så. lad os få disciplinen afgjort med en kappeskud med en sværkamp. Ja! Det gør jeg selv! Ved du hvad, min ven? Det behøver jeg ikke at stille op til. Det vil være unfair. Jeg tror, vi gør noget andet. Jeg har en ung mand. Ja! Det er typisk dig, Hakker! Har man ikke landsmål, så må man jo sætte andre til det. Sådan! Kom! Boller kan jeg da tage ham. Se, jeg vil sige til dig, søde Ravn, at jeg tror ikke, det er fair over dig, jeg slog med dig. Derfor vil min søn, som lige er kommet ud af sværskolens første del, prøve at slås med dig. Er det korrespondancekursus, han har været på? Jeg siger dig bare, du sparker mig ikke i nasserne. Det kræver jo, at du har noget, man kan sparke i. Spørg din mand om, der er fejl, mand. Jeg mul ham, knæk. Siden at det er kriger mod høvding, så får du lov at slå først. Jamen, så er der dog været med at flytte, kom der hen til mig. Du kan da bare komme. Er det alt, hvad du kan? Nu skal jeg vise, hvordan man gør. Er det ikke rigtig, mor? Det er klart, vi skal have. Prøv at se det smil. Det bliver det sidste smil. Og så rammer ikke den. Nu vil jeg gerne vide, hvem der har vundet. Hvem har vundet, inden jeg slipper? Det var fejl. Hvem har vundet? Hvem har vundet? Guderne siger, du har vundet. Det var svin! I så det alle! Guderne har ret, jeg har vundet! Så jubeldag, fanen over til os! Fanen over til os, vi har vundet! Hvad siger guderne? Italiensk! Ja, guderne så hans svær og hans svin, så de har vundet det svært. Vi vandt! Hvad siger du? Jeg siger, lad sværen ligge. Jeg kan sige det. Så lad mig få blåtunge! Jeg synes, det er skidt. Fortæl dem deres skam dig. Nu vil jeg være høvding over vores landsbyer i de næste 3 år. Så lad os starte en uforlignelig regeringsperiode med at mødes i venskab og drikke os fulde i øl. Og lad os æde os om fuld i vores mad. For nu er vi gode venner. Nu er vi gode venner. Kom, venner. Smil til publikum. Og vi smiler igen. Skål! Jeg siger, det er
ske. Altså, hakker for dine kriger, Henrik Dræk! Kom her, og træk. Nu Skal der festes! Hvad fester vi det? Jeg siger, det er svin. Jeg synes ikke, det kan være rigtigt, at Gud dømmer sådan her. Hvor var det retfærdigt i år? Hvad laver han? Hey! Han op på bakken! Hey! Kriger! Blatunge er stjålet! Afsted efter Blatunge! Hvad er det for noget, det her? Hvem har stjålet Blatunge? Hvad er det for noget? Hakker! Er det en af dine? Er det en af dine, Hakker? Det ved jeg ikke. Hvem er det? Hvem kan jeg håbe helt? Kriger! Vær klar til kamp! Man ved ikke, hvad der sker! Kan der ikke styre det her trælle? Hvorfor skulle vi stjæle sværet, når vi har vundet? Det må være en udefra. Er det en af publikum? Skal det væk? Så ryger hele publikum! Kommer tilbage, ja! Hvem var det? Nej! Hakker! Dine fælde idioter! I står i til her! sker mange gange. Vi må jo ikke bare tage en af publikum og sige dig. Dette er menneskenes storskab! Hvorfor kan menneskene ikke holde fred? Det er guderne, der afgør! Og alligevel vil menneskene blande sig i alting! Og dette er, hvad det fører til! Landsbyen er død! Børnene lever! Vi er nødt til at få gudernes hjælp! Jeg gør alt dette godt igen! Jeg vækker dem til live. Ja! 1, 2, 3. Vågne, vågne, alle kriger! I bliver nødt til at hjælpe os, for guderne er ikke gode nok i dag. Vi skal have større magi. Vi skal have magi for levende mennesker. Eller hjælper. 2, 3. Vågne, vågne!